Babettes gæstebud, skrevet af Karen Blixen i 1950. Fortællingen den foregår i den norske fjeldby Berlevåg i slutningen af 1800-tallet. I starten af bogen der møder vi to af hovedpersonerne, søskenderne Martine og Filippa, som er døtre af byens afdøde provst og profet. De lever sammen med menigheden i en streng kirkelig retning og forårsager alle jordiske glæder. De lever sparsomt og simpelt. De beskrives begge to som guddommeligt smukke i deres ungdom. Og inden provstens død, så har pigerne også været deres tilbedere. Martine møder løvens Løvenhjelm, en ung løjtnant, som bliver betaget af hendes skønhed. Men han formår ikke rigtig at fortælle hende om sine følelser for hende, inden han rejser fra byen. Filippa, hun møder den franske operasanger Asilie Papin, som betages af hendes utrolig smukke stemme, og drømmer om at få hende med til Paris og synge i operaen. Men da han så bliver sådan lidt begejstret og prøver at kysse hende, så afbryder hun kontakten med ham, og han må rejse derfra. 16 år senere, så dukker den franske Babette, vores tredje hovedperson, op på dørtrinnet til søsternes lille gule hus i Berlevåg. Babette, hun er en kendt fransk gourmetkok, der er flygtet fra Pariserkommunen og er blevet sendt til dem af den franske operasanger Asilie Papin. Og i et brev, der beder han søskendene tage sig af hende. Hun har mistet sin familie og slås mod adelen, og hun kan lave mad, skriver han. Babette bliver ansat som kokkepige og oplært i søstrenes sparsomme og glædeløse køkken med øllebrød og klipfisk. Så går der 14 år, og Babette er blevet accepteret og kendt for sin autoritære fremtoning og sin skarpe evne til at forhandle med de lokale. En dag så kommer der så et brev fra Frankrig, og Babette hun har vundet den store gevinst på 10.000 franc i det franske lotteri. Her øjner hun muligheden for igen at bruge sit kunstneriske talent og tilbyder at lave en ægte fransk middag i forbindelse med provstens 100-årsdag. Søskendene de er noget betænkelige, men giver alligevel Babette lov. Menigheden og Løvens Løvenhjelm og hans mor bliver indbudt. Babette tager sig fri i 14 dage for at rejse og ordne indkøb. Og skildpadde og vin og alverdens sager ankommer til søsternes hus. I søskendenes lille køkken fremtryller Babette de mest fantastiske franske retter. Og efterhånden som gæsterne spiser sig igennem de her retter, så løfter stemningen til en næsten ophøjet religiøs åbenbaring. Og deres sanser vågner, sorgerne forsvinder og gammel nag glemmes. Efter middagen forventer Martine og Filippa, at Babette vil rejse tilbage til Frankrig, da hun nu er en velhavende kvinde. Men Babette hun har brugt alle sine 10.000 franc på middagen og fået sit ønske om en gang til at udtrykke sit kunstneriske talent opfyldt. Søskende har medlidenhed med hende, for nu skal hun jo leve en fattig alderdom. Men Babette siger, jeg bliver aldrig fattig. En stor kunstner bliver aldrig fattig. Jeg synes, det har været en fornøjelse at læse bogen. Jeg kan godt lide den måde, Babette eller Blixen blander det magiske ind i sin fortælling, som da Løvenhjelm møder Martine på torvet. Citat. I familien Løvenhjelm levede der et sagn om, at en af slægtens mænd engang for et par hundrede år siden havde ægtet en huldre, en kvindelig norsk bjergånd. Så dejlig at luften omkring hende dirrede og sitrede, og siden da havde medlemmer af familien fra tid til anden været synske. Og så kan jeg også rigtig godt lide alle de billedlige beskrivelser og metaforer, som fortællingen er fyldt med, som for eksempel søsternes beskrivelse af Babette. Citat. Så gådefuld og skæbnesvanger som en pythia på sin træfod. Eller forfatterens beskrivelse af søskende i deres ungdom. Citat. For de var begge to høje, slanke og bøjelige. I fortællingen lægger jeg især mærke til temaet kunst. Hvordan kunst kan berige vores verden og udvide vores horisont, og alt det for kunstneren er essentielt at kunne få lov til at udtrykke sig. Jeg synes også, der er paralleller mellem Babette og Blixen.
De er begge kunstnere, der overlever i en verden, der har været hård ved dem ved at bruge kunsten til at udtrykke sig.